Her skal du få en række gode råd i forbindelse med etablering af et nyt badeværelse. Og lad mig bare starte lige her, hvor jeg står. Bordplade i et badeværelse. Der er jo altså masser af badeværelser, hvor man har etableret en ordentlig bordplade herude. Og hvorfor? Altså, hvad var egentlig tanken med at etablere en bordplade i et badeværelse? Fordi hvis du spørger mig, så har man altså ikke brug for en bordplade til noget som helst i sit badeværelse. Det er jo ikke en arbejdsplads, ligesom et køkken for eksempel er, hvor man står og gør noget på bordpladen. Her der bruger man ikke bordpladen til andet end bare at smide sine ting, og så løber man ud af døren. Og hvorfor lægger man sine ting på bordpladen? Altså, det er jo dels fordi den er der, og dels fordi, at man måske har nogle skabe, som er lidt besværlige at komme ned i. Man skal ned på knæ og ind i bunden og sådan noget. Altså, her er løsningen jo, når nu man fjerner bordpladen, for det kan man faktisk udmærket gøre, det er jo altså at lave nogle lækre skuffeskab, hvor man kan putte tingene meget hurtigt ned i, bum, ind, og så er du videre. Og så har man lige pludselig, man er næsten nødt til at aflevere sit badeværelse på en pæn måde hver eneste dag. Så det er i hvert fald tip nummer et. Så er der det med stikkontakter rundt omkring heroppe i hovedhøjde. Det er altså ikke nødvendigt. Jeg ved, det er næsten i alle badeværelser etableret på den måde. Men det er jo ikke det rigtige sted, fordi det er jo ikke det, man kan kalde notching. Altså at skubbe dig i en retning, som gør, at du bliver nødt til at rydde op herude. Nej, når der sidder stik, så sætter man jo sin føntør eller barbermaskine eller et eller andet i det stik. Og så er det jo let bare lige at smide det der, og så er man videre. Hvorfor ikke etablere stikkene? Nej, jeg vil ikke lige afsløre det nu. Det må du se lige sidst i videoen, så skal du bare se. Så er der sådan noget som, selvfølgelig, opvarmning af dit badeværelse. Det skal jo ikke foregå med en radiator, men med selve gulvet. Og det tror jeg, langt de fleste er klar over i dag. Men det hører jo altså med til rækken af tips. Fliser på væggen. Findes der ikke mange, mange gamle badeværelser? Der er fliser overalt, og det bruger man jo ikke så meget mere. I dag, der skal vi jo have glatte vægge. Og her kan du i det her tip, der kommer til sidst, høre, hvordan at man får glatte vægge, uden at hugge de gamle fliser ned. Det er nemlig ikke altid, at man behøver det. Og hvis vi drejer os en lille smule mere herover, så skal du bare se mørke. Fordi det er til at få øje på. Her har du et helt mørkt hjørne. Og hvorfor? Der står en væg her, der bremser alt lyset. Prøv at tjekke i dit badeværelse, om der er noget, der står lidt uhensigtsmæssigt, som sørger for, at der bliver helt mørkt. Jamen altså, det er jo noget, jeg også meget gerne vil vise dig lige om lidt, hvordan det kan blive. Og så er der noget logistik, når man kommer ud af sin brusekabine. Der er jo noget med, at man må forvente, at man er helt våd, når man kommer ud af sådan en kabine. Og hvor er håndklædet nu egentlig lige placeret? Prøv at se, hvis jeg kommer ud her, drive våd. Ja, håndklæderne hænger lige derovre, men der er altså lang vej rundt om sådan en dør her, og så er der altså vådt på hele gulvet herude af. Og ved du hvad, det er super simpelt. Døren skal jo bare hængsles i den rigtige retning. Så det skal man lige tænke på, hvor kan man placere sine håndklæder? I det her tilfælde er der jo en fantastisk plads herovre. Jamen, hvorfor er døren så ikke hængslet herovre? Sådan, så man åbner her og lige stikker hånden ud og tager sit håndklæde. Det er meget, meget enkelt og små ting. Men ved du hvad, når det er placeret rigtigt, så lægger man overhovedet ikke mærke til det. Det gør man, når det er placeret forkert. Men alt det snak, prøv nu at høre. Du skal næsten have lov til at se det færdige resultat, som det her ser ud lige om 3 uger. Så jeg spoler lige tiden lidt frem, så skal du bare se her. Sådan der. Sværere er det jo heller ikke at lave sådan et badeværelse her. Men prøv at se, nu er døren hængslet i den rigtige side. Det er let at få fat i håndklæderne. Og lige en detalje her omkring den her glasdør. Et fingerhul, det behøver altså ikke at være en knop, man sætter på, som man skal skrabe udenom. Det er altså ret elegant at få lavet sådan et fingerhul her. Og hvis du gerne vil se, hvordan man bestiller sådan et fingerhul, jeg har faktisk lavet en tegning på, som du kan få fingrene i, så skal du lige se, der kommer et link til sidst til det. Og mens vi er her, så vil jeg måske lige dvæle ved de kanter, som der er her.
Der er jo den udfordring, at når man har glatte vægge i sit badeværelse og fliser på nogle af siderne, så er der den her overgang, som man ikke rigtig ved, hvad man skal gøre med. Der fliser på den ene side, der er glat væg på den anden side. Hvad sker der i overgangen? Og der sker altså sådan en profil her, som gør, at du kan sætte dine fliser her, og så har du din glatte væg her, og så har du sådan et lækkert rundt hjørne i aluminium. Og der har jeg altså også et link til dig til sidst, hvor du kan se, hvor man får fat i sådan en fyr her. Det er en god idé. Det eneste, du skal være opmærksom på, det er selvfølgelig, at flisetykkelsen skal passe med den her, det trin, der er herude. Godt tip. Herover der har vi så flyttet toilettet en lille smule, så der kunne blive plads til en sauna herinde. Og når den er færdig, så skal du nok få et link til den. Det kommer det også op på skærmen, så du kan se, hvordan vi har fikset det. Herover der stod jo nogle skabe på gulvet. Jamen, hvorfor ikke bygge sin skabe ind i skunken, når nu der er flere kubikmeter luft lige inde bag ved sådan et rum der, så kan man da lige så godt bruge pladsen til det. Og prøv at se, der er blevet lyst herover. Væggen er kommet ned. Jeg har sat en dekoration op i stedet for, fordi den kan altså godt blødgøre sådan et rum, som jo i øvrigt kan blive ret hårdt, når man bare sætter grå fliser op, som vi har valgt her. Men sådan en lækker gammel bjælke her kan altså gøre underværker. Det kan også bare være en hylde på væggen eller et eller andet sted, bare lige for at bløde det lidt op. Super detalje. Og så har vi jo sat sådan et kompositbadekar her. De kostede spidsen af en jetjager for få år tilbage. Men det er altså ikke så galt mere, og til sidst der kommer der også et link til dig, hvor du kan se mere om, altså hvad det koster det her, hvor man skaffer det, og hvad det egentlig betyder at installere sådan et. Og hvis vi går herover, så har vi jo altså den her glatte væg nu, som var en flisevæg for 5 minutter siden. Men det er faktisk stadigvæk fliser inde bagved her. Og der kommer et link til dig på skærmen, hvor du kan se tre gode råd, tre gode måder, hvorpå du kan sætte noget ovenpå dine fliser her, eller behandle dine fliser, så det bliver en glat væg, uden at tage fliserne ned. Super tips. Det er hurtigt, let at have med at gøre. Og linket, det kommer altså op i et af hjørnerne på skærmen nu. Bag ved mig her, radiatoren er væk, men der er kommet en styring til den gulvvarme, der nu ligger i gulvet i stedet for. Og herover, jamen altså, bordplade, hvor blev du af? Men altså, egentlig så savner jeg ikke alt det rod, som stod der før. Nu er det bare blevet til to vaske i stedet for. Og barbermaskiner og sådan noget her. Hallo? Jamen altså, nu er der bare strøm på det hele tiden, fordi stikkene selvfølgelig skal sidde inde i skabet, når man er færdig med det. Bum, ned i sine skuffer, og så er der lige pludselig ryddet op. Yes, mange flere tips har jeg faktisk til dig omkring store badeværelser, eller bare indretning af badeværelser. Og der skal du altså lige smule videre på det link, der kommer op i et af hjørnerne her på skærmen. Jeg håber, du kunne bruge de her tips, og velkommen til dig, der ikke har noget mod at holde dit eget hjem ved lige.